Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der spiller jeg sammen med min ven Malik. Gør du? Og vi skal spille, det her spil, som vi har spillet, og det ved jeg også godt selv. Men vi starter med at hoppe ud. Er du med? Ja, det går. Og så er det bare sæt med ned, men bare ud over. For helvede! Jeg kører langt over 300. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har lige brækket benet, tror jeg, sådan lidt. Nej, jeg fældede min bil. Hold da kæft! Jeg tror lige, jeg skal... okay, der er ild i min bil. Så du mig? Nej. Jeg står helt herhenne. What the fuck? Altså. Ja, det gør jeg. Jeg kan godt mærke lige, at jeg starter lige min bil forfra, kan jeg godt mærke. Og jeg vil bare lige hurtigt sige, at hvis I kan høre mit tastatur, så er det sådan der. Det er det ikke RP, og sådan er det. Nej. Hold da kæft, jeg fløj langt. Ja. Hvis jeg kører over langt over... Nå. Ligegyldigt. Og fanden er du henne? Jeg er over ved den her bane, hvor man kører... hvor man, der er ramper. Ja. Nå. Altså mener du der, hvor vi kørte ned, eller? Hvis man prøver at komme op til vulkanen, op ad vulkanen, så der. Ah. Den der vi også kørte ned. Nå, der var du. Jeg prøver lige at se, hvor højt op jeg kommer. Jeg kommer ikke så højt op, kan jeg godt mærke. Nej, det gør jeg også selv, men ned mig heller ikke. Nej. Nej! Ah! Jeg skal nu prøve at køre lige udover! Au. Au. Jeg kom næsten helt op. Det var ikke sjovt. Nej, what the fuck? Hele fucking min bil er væk. Det er kraftedeme sygt. What the fuck? Jeg er oppe ved den der vej, så jeg kører lige ud over. Ja. Nå. Okay. Hvor meget skade fik du? Prøv lige at lade mig gøre noget. Hvor meget skade fik du? Jeg fik meget skade. Se hvor meget jeg fik! Okay, jeg prøver lige igen. Jeg prøver lige at hoppe op igen. Og køre ind i mig igen? Nej, jeg prøver lige at køre op igen. Okay. Ved du godt, man kan få hus? Jeg røg i ilden. Nej, hallo. Jeg synes, jeg røg i lava. Nå. Det var nok ikke særlig sådan for min undervogn, det der. Nu kører jeg lige ud igen. Stop. Hui! Hold lige ud der. Nå. Død. Men altså, min bil den tog skade, men den kan stadig køre. Ja. Det er altså solidt. Jeg kommer bravende nu. Mit mega-indeks stadig kører. What the fuck? Nå, kom. Min bil, den kan stadig køre. Det er vigtigt. Kommer du? Jeg kommer ikke. Nå. Ærgerligt. Jeg kan mærke, at jeg lige bruger min bil. Jeg er på vej ud til lufthavnen. Fuck, det kunne være fedt, hvis man kunne få et fly, vel? Det kunne man nok en gang, tror jeg. For helvede! Hvis man kunne få sådan en Airbus Beluga, der bare på ens fly, eller ens bil ind i flyet. Nej, ja. Og kommer du dog ud på til havet og kommer op på den der rampe? Ja.
knaldudlagte bil. Hvis du... nej! Altså, min bil kan ikke køre 200 mere. Nej, okay. Så respawn den, altså. Nå, så prøver vi lige en gang til, når vi lige kører hernede igen. Altså, pak dig op for helvede, mand! Ja. Vi skal bare ikke ryge op. Hallo, du lige kørt forbi mig. Nå. Det er lidt en udfordring op. Hvad fanden i helvede? Du lige kørt forbi mig. Jeg skal lige køre den i en og stille til dem. Jamen, du skal jo for helvede ikke kan køre den ud i havet. Det er jo bare deroppe, hvor vi nu skal til, om hvor meget, altså som vi starter helt ude for den ene ende. Jamen, jeg kører lige ned til havet. Nå. Nej, jeg er nede den anden ende. Og jeg røg ud i havet, så... Jamen, vi skal jo, hvis du kommer over på den anden side, så holder jeg deroppe på rampen og holder og venter på dig. Hvor admin godt lige vil lave lidt julespil, så det er jo fedt nok. Er du på vej? Ja, jeg kommer 200 ud. Du skal huske at bremse, inden du så lige vælger at smadre ind i andre. Ja. Jeg prøver. Du skal bare huske... Du skal for altså... Du skal jo for helvede... Ja. Og så prøv ligesom mig, hold sådan i midten af de der streger der er her på landingsplanen. Må jeg prøve at se? Nu går jeg lige over og hjælper her. Hvis du sådan cirka holder her, hvor jeg står. Nej, ja, hallo! Du skal jo ikke have kørt ned, for pokker. Altså det er jo heroppe, hvor du skal holde her, hvor jeg står. Nu skal du lige op først. Du må gerne lige køre ned og få god med fart på, og så husk at bremse. Kør sådan lidt sidelæns op. Ja, og så... Ja, sådan der, og så... Ja, og så hvis du bakker... ja. Og så hvis du kører om... Ja, bak, uden at køre ind i mig. Ja, jeg prøver lige... Sådan cirka her, ja. Hvis du bare lige... Nej, hallo, du skal holde foran mig. Nej, eller bag mig. Ja, bak tilbage. Hallo, bak. Ja, og så skal du bare lige rette lidt op. Altså, du holder ikke helt lige, men ja. Ja, fuck det, jeg kan ikke smide der. Er du klar? Ja. Holder du bremsen inde? Som ikke er, altså ikke S, men det er håndbremsen. 3. Når jeg dytter, så betyder det, at vi gerne vil begynde stille og roligt at køre. Ja. Og det er mig, der ligesom skal have hele æren, ikke? Eller men hvad? Nå, 3, 2, 1. Jeg har lyst til at køre den til sæk. Ja. Du skal holde dig over din egen side. Vi må ikke komme over hinandens, fordi det er... Hallo? Hvor hurtigt kører du? Jeg kører 200 nu. Gør du? Jeg kører 200 nu. Nå. Kører jeg 200. Vi skal bremse... Ja, det ved jeg ikke. Jeg kører næsten 300. Jeg kører 260, 270. Jeg kører 350. 280! Og så brems! Jeg nåede lige at bremse, mand. Hvor 100 meter? Ja, tror jeg lige er. Har en idé. Kør herhen. Og så tryk Q 2 gange. Sådan der. Prøv at se, når du så trykker R. Hvor spawner man så? Her. Jeg skal prøve noget rigtig sjovt. Hvor langt er jeg egentlig med det? Her. Nu skal jeg smadre min bil, så nu kører jeg ned til det hangar og brager ind i hjørnet på det. Ved fronten af min bil. Altså sådan et frontduheld. Lige ind i hjørnet af en af nogle rør.
De der rør der, eller sådan noget, der er der. Nej, inde i hegnet, eller et eller andet, det må jeg lige finde ud af. Hvor lang tid er tilbage? Ja, hvad? Ej, nu går det galt igen. Ja. Hele min front er bare væk. Okay, det er selvfølgelig også til hende. Skal vi mødes dernede, hvor det var, og så kører vi sammen derhen af? Hvor fanden er du? Eller kan du sige, man kan vinde en Audi, eller Audi KR6 BLT Heritage. Det havde fandme været fedt nok, hvis du kunne det. Det kan man. Gør det. Det stod jo har lyst. Det kan man inde under de der... Jeg tager en ny bil. Under det der sted. Nej, jeg spurgte en ny bil. Nå, jeg kommer igen. Den nye bil, jeg har fået. Den er pisse gammel, og den kan kun køre i 5. gear. Ja. 6. gear er højt. Ja. Det er en gammel bil, jeg faktisk... Altså hele min bil er bare blevet godt gammeldags trykket. Hvor er du henne? Trykker du ikke Q hernede, hvor du kunne det? Så man spawn dernede? Malik. Nå. Hvad? Trykker du seriøst ikke, hvad det hedder, ja, hvad fanden hedder det? Trykker du det sted ikke, Q dernede, jeg spammer. Jeg spammer. Jamen, den skal jo kun for helvede kun være, nej. Jeg kommer lige sådan noget. Hvor er du? Jeg er på vej mod til lufthavnen. Ja, men så prøv at kigge her. Jeg ved ikke, om du kan se det, men se. Når den lyser sådan der. Sådan der. Og så når du kan se. Og når du jo som sagt kan se det her, så kigger du. Altså kan du komme nok snart? Jo. Ja, jeg er ved lufthavnen. Ja, så kom ned til mig. Så med nu. Ej. Det var flot, Malik. Virkelig flot. Hold da. Hvor er du henne? Jeg var ned til til den anden. Jeg tror lige, jeg går ind i min bil og sidder klar til at gå i dækning. Og i ventetiden hygger jeg lidt med det med at lige at drifte rundt i ventetiden. What the sådan der. Pis. 2-6. Hvad så? Jeg skal bare lige tjekke noget. Ja, det er fair nok. Der er bare en, der også ringer mig. Det var med den så. Du er i gang med YouTube for helvede. Jeg ved det. Jeg skal bare lige skrive. Ja, men mens vi lige laver noget, så kan jeg lige fortælle, at hvad det egentlig er, vi spiller. Vi spiller Car Crushers inde i Roblox i min private server. Og ja, hvis der er andre, der kommer med, så er det bare sådan der. Så ved vi, og så ja. Må de gerne være herinde. Jeg opgiver ikke serveren, sådan at I kan være med, men I må gerne like og subscribe. Jo, hvor fanden er du? Sagde du ikke, du var på lufthavnen? Jo, dernede hvor du kørte i havet, da vi lavede den der konkurrence. Ja, okay. Den er pisse langsom, den bil, jeg har fundet. Men altså, det er nok den, jeg kommer til at køre i. Skal jeg så ikke lige... Vent, jeg kommer hen og henter dig, så hopper du med, og så kører vi hernede. Jeg kan du køre ud på one-wayen?
Kan du ikke tage ud på one-wayen? Jeg vil runway. Ja, det er godt. Og ja, det er som sådan godt, og hvor fanden kan min mic ikke holde kæft? Sådan der. Så. Hvor er du? Den bil har ikke også, hun kører 118. Hvad? Vi ramte ikke engang hinanden. Nå, hop ind. Hop ind. Så godt, jeg kører over, vi kører langt, vi kører 90, vi kører 100, vi kører 110, vi kører 120, vi kører 130, 140, 150, 160, 70, 80, ikke 80. Jeg ved godt, jeg bremser samtidig med at holde op. Hvad fanden? Nå. Kom. Ja, nu er jeg. Ja. Nej. Ja. Og se, så skal du trykke til den lyse grøn 2 gange. Både på pilen, de her 3 piler over den der cirkel. Gør de det? 3 biler. Ja. Men ikke lyser det både grønt på pilene og den der cirkel. Hvis det gør det, så prøv at trykke R. Det gør der nu. Så tryk R. Se. Jeg spawner altså lige en ny bil, fordi den her, den er grim af 8. Ja, det går du bare. Jeg er ligeglad. Og så er det bare afsted over lufthavnen! Mellem nu McLaren. Og min McLaren er i gang. Og jeg er på vej ned mod lufthavnen og for at køre galt, og det bliver rigtig sjovt. Og jeg ved ikke om jeg overlever, men det var tiden vise! Nå, det laggede. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, jeg siger, hvad fanden. Jeg respawner, så kommer jeg lige. Nej! Nej. Ja. Jeg skal prøve min... Nej, det gider jeg faktisk ikke. Ja. Okay, hvor hurtigt er den kører? Den kører 222... Ja. Og... Ja. Og... Så bliver jeg tunet, jeg glæder mig sådan til. Hold det kæft, der er igen der Hej. Jeg holder lige og... I skal have bilen lige startet op. det lyder lækker. Kom. Men tror du ikke, min bil er lidt hurtigere end din? Jeg tror meget hurtigt, op. Hvad? Jeg er på 130 lige nu. Jeg kører 180. Ish. Jeg kører 160. 190. 200 kører jeg nu. Kom. Du skal huske at dreje. Skal det ellers bare ud over at ramme lige med fronten ind i den der hjørnet af bygningerne. Og så husk at trykke sæt. Min bil blev ikke så udlagt. Nej, men jeg skal prøve at køre ind i det der hegn nu. Min bil kan dog bare ikke dreje mere. Men den virker! Den kører frem og tilbage, men den kan ikke dreje. Sæt dog bare nogle ekstra, sæt dog bare, det kan du sgu da bygge selv! Kan du ikke? Det kan jeg, det tror jeg godt, jeg kan. Det er. Det var nok bare lidt svært. Ja, så tror jeg nok heller ikke lige, du kan ligge med 300. Så kører du sikkert galt. Nej, jeg skal prøve at brage ind i et hegn! Hey, jeg fik en ny bil! Ja, nu brænder den helt. Jeg aner ikke en brik. Prøv lige at kigge, jeg streamer jo, så prøv lige at kigge. Så får du få med. Jeg har noget liggende der. Jeg har dæk liggende. Se, 2 dæk har jeg her.
Nå, det forsvandt. Pis. Det var ikke. Det dækker sådan lidt. Nå, det... Ej. For helvede. Nå. Jeg skal ind og have min nye bil. Jeg glæder mig lidt til at få den her. Hvad er det for en? What the fuck? Nå. Eller den her. Jeg får snart en Koenigsegg. Nej, det er så ikke bare køre hurtigt, mand. Jeg glæder mig også lidt til at få den her. En Pagani, eller hvad fanden? Ja, det er en Pagani. Jeg glæder mig, hold kæft. Jeg gider ikke høre alt på det der. Kom bare og find med, det er... Min bil, den kan godt dreje, men den er stadig også lidt fucked. Ja. Jeg kan også vælge. Nu kan den så ikke dreje mere. Men den kan køre. Der var engang en idiot. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jeg glæder mig også lidt til at få den der. Eller den der. Kommer der nogensinde til nogle biler, der godt kan køre langt hurtigt. Altså, omkring 300 eller sådan noget. Den der kan jeg i hvert fald ikke. Hvem den der? Jo, den kan faktisk godt dreje. Den skal bare lige... Den skal bare lige have lidt tæsk! Har ikke det, du mente? Hvad? Skal den ikke bare have tæsk, og så virker lortet igen? Jeg gider ikke helt fikse den, men man skal bare lige dreje den, eller man skal lige... Måske skal man bare lige bakke med bilen, så drejer den sig lidt. Man kører lige en bok. Ja, det er da vel også træls på en eller anden måde, men også fedt nok på en anden måde, for så ødelægger jeg din bil ud meget over der. Nå. Jeg mangler 2 biler, så skal jeg til selv at vælge, hvad jeg skal bruge pengene på. Nå. En Ferrari har jeg hermed unlocket, og jeg skal tjekke på spoilers. Nej. Nej, min McLaren. Nej. Og min Ferrari, den kan ikke engang køre fucking 80 eller. Så sæt. Det kunne sætte mig noget, så finde ud videre. Eller det der, eller det her, eller det her. Eller vi skal lede efter en god hexbøjle, eller hvordan. Ja, det køber vi. Jeg er så skide ligeglad. Det er så lige. Jeg er tilbage. Nå, jamen, okay. Jeg skal bare lige til lidt. Nå. Jeg sidder bare og laver bil. Har du lige fået en Fiera? Ja, jeg har lige fået en Ferrari, ja. Så, ja. Eller har du... Nå. Hvad fuck sker der? Det var lidt dungeon.
Er du klar til at se min nye bil? Ja. Så prøv lige at holde stille. Ja, jeg ved godt, jeg bruger penge. Og jeg havde været 497, tror jeg, møntet med CR coins, men det brugte jeg på spoileren. Hvad? 100 på din bil over du der basement. Og nu har jeg lige kørt ind i dig. Ja, det gør sgu intet. Det er en drip, ja. Eller er du med til at prøve en eftersættelse? Okay. Tag en politibil, for jeg er ikke god. Jeg har ikke nogen god politibil. Jeg har heller ikke særlig hurtigt endnu, så det er ikke særlig godt endnu. Bedre politibil end mig, ikke? Jeg har ikke. Hvad er den bedste? Kan du ikke lige prøve at tjekke så? Mens jeg lige overvejer at smadre en bil. Ind i et træ. Ah! Au for helvede. Hvad? Min bil den virker helt fint. Jeg har sgu aldrig været nu. Var et kæmpe fucking detaljeret kabiner. Jeg kan ikke helt finde den bil, jeg ejer. No. Nej, jeg ejer i hvert fald. Nu er det mig. Jeg har lige braget ind i dig, mand. Okay. Den virker fint, dog! Hej. Hej. Prøv at se, man kan sådan helt se, hvordan at jeg er pløjet ind i dig. Nej, der er no way, min bil, den her. Må jeg se. Den er fin, jeg skal nok være venlig. Fuck dig, dum møgbetjent! Woohoo! Ved du hvad, hvornår får jeg min nye bil? 2000. Der pittes! Jeg virker endnu! Hej! Jeg kan godt lide, der gjorde mere skade på min, end der gjorde på din. Ja. Nu virker min blink ikke længere. Men altså, det er nok... hvorfor vil du egentlig... Hold kæft, hvorfor kan du ikke tage min spoiler? Jeg skal have de spoiler. Ja, prøv. Prøv at hit den. Det kunne du ikke. Prøv lige at køre ind i mig. Altså sådan for siden af, når jeg drejer. Nej, når jeg drejer. Prøv lige. Jeg tror seriøst, det er min spoiler, der tager alt slaget. Det er derfor, du ikke rigtig rammer mig om bag. Jeg er bagpå, der er sgu ikke sket rigtig noget. Kommer jeg bare kørende. Det du mest kan se, det er sgu bare spoileren. Så tænker man, nå, det er nok ikke en Ferrari. Nej, en Ferrari er en Ferrari mission. Au, for helvede. Ja, så er det jo sådan der. Jeg tror, hvor lang tid jeg egentlig filmet det. Hvad skal det være? Jeg skal tjekke det. Nå. Jeg vil i hvert fald sige hermed tak fordi I gad at se med. Og husk at like og subscribe. Og tak til dig, Malik, fordi du gad at være med. Selv tak. Vi ses. Husk at like og subscribe alt det der. Hej.